Velkommen til denne introduktion til opgave 4 i M1, den melodiske analyse. Her skal du foretage en skriftlig analyse af en melodi. Her skal du komme ind på form og struktur, melodiske og rytmiske iagttagelser samt tonart, taktart og ambitus. Hvor form og struktur og melodiske og rytmiske iagttagelser forudsætter en analyse, er tonart, taktart og ambitus lettere aflæseligt, konkret og grundlæggende, så derfor et godt sted at starte sin analyse. I forhold til tonart kan dette aflæses i starten af en melodi omkring C-nøglen, på pladsen hvor de faste fortegn er. I dette tilfælde har vi ingen faste fortegn, hvilket vil sige, at vi er i enten C-dur eller i paralleltonarten A-mol. For at afgøre, hvilken af disse vi er i, kan man kigge på sluttonen, i dette tilfælde et C. Man kan også se her, at vi har en C-dur treklangsbrydning med grundtone, kvint og terts. Vi kan dermed trygt notere, at vi er i C-dur. I forhold til taktart kan dette ligeledes aflæses i starten ved brøken her. Det angiver altså, at vi er i en 2/4. Skulle det ikke være noteret, kan man tælle nodeværdierne i takterne. Her har vi 1/4 plus en halv fjerdedel plus en halv. Det giver altså 2/4. Så løber man lige melodien igennem for at sikre sig, at der ikke er afvigelser. Og det ser ud til, at vi har 2/4 igennem hele melodien, så vi noterer 2/4. I forhold til ambitus, det er forholdet mellem melodiens toptone og bundtone. Intervallet herimellem. Så vi skal altså på jagt efter toptone og bundtone. Umiddelbart ser bundtonen ud til at være et C. Forekommer i takt 2 og 3, 8 og sluttonen her. Og så skal vi finde toptonen. D. Vi har et E her, og E lader til at være melodiens toptone. Toptonen er som regel også melodiens klimaks, hvilket vi måske kan bruge til noget senere i vores analyse. Så skal vi have intervallet mellem bundtone og toptone. Jeg kan se, at der i hvert fald er en oktav fra C til C, og fra C til E har vi en stor terts, så det er en oktav plus stor terts, hvilket også hedder en decim. I noterer altså oktav plus stor terts eller decim. Når vi skal analysere en melodi ud fra form og struktur, handler det om at inddele melodien. Vi skal lytte til melodien, vi skal kigge på den grafiske fremstilling af noden, og så skal vi bruge vores logiske sans til at inddele melodien i perioder og i fraser. Vi kan her befinde os på forskellige zoom-niveauer. På zoom-niveau 1, der har vi storformen, som er hele melodien, i dette tilfælde 16 takter. Og en storform vil være inddelt i perioder, som er vores zoom-niveau 2. Og en periode kan karakteriseres som en melodisk enhed bestående af forskellige sammenhængende fraser, som er vores zoom-niveau 3. Og på zoom-niveau 4 kan vi så identificere karakteristiske rytmiske eller tonale motiver. Forskellen på en periode og en frase kan vi sammenligne med brugen af punktum og kommaer i en sætning. Hvor en periodes punktum vil lede os til noget melodisk nyt, vil frasernes kommaer vise melodisk sammenhæng. Starter vi med at kigge på vores melodi med matematiske og logiske briller, er der oftest en symmetrisk sammenhæng mellem vores storform, vores perioder og vores fraser.
Ofte vil det være sådan, at halverer vi vores storform, så har vi 2 perioder. Halverer vi vores periode, så har vi 2 fraser. Det er selvfølgelig ikke en skudsikker metode, men det kan være med til at skabe et udgangspunkt, man så kan efterprøve. Nodens grafiske udformning kan også give os hints om, hvordan en form kunne se ud. Gør noden for eksempel brug af gentagelsestegn, er der på forhånd foretaget en inddeling. Længere pauser og nodeværdier skaber et melodisk ophold, som giver plads til vejrtrækning, og det er det, som adskiller fraser. Man kan også holde øje med optakter, som er noder, som befinder sig før en taktstreg, men som grafisk hører sammen med den efterfølgende takt og ikke den foregående. I forhold til vores node ser vi efter takt 8, at der er brugt et gentagelsestegn, hvilket kraftigt indikerer, at vi her har at gøre med en periodeafslutning. Dette understøttes af fjerdedelspauserne brugt i takt 8 og takt 16. Derudover anvendes der hverken lange nodeværdier eller optakter, så for ligesom at komme videre og få efterprøvet vores indledende iagttagelser, er vi nødt til at lytte til melodien. For at inddele vores melodi i perioder, skal vi lytte efter melodisk sammenhæng og melodisk kontrast. Vi skal altså finde det punkt, hvor der sker noget melodisk nyt i forhold til melodiens start. Vores indledende iagttagelser omkring form og struktur stemmer meget godt overens med det, vi har hørt. De første 8 takter har et sammenhængende melodisk forløb, som adskiller sig fra det, vi hører fra takt 9 og frem. Vi har hermed sat et punktum efter takt 8 og inddelt vores melodi i perioder. Takterne 1-8 benævner vi stort A, og takterne 9-16 benævner vi stort B. Fordi A-stykket gentages, kan vi overordnet skrive, at vi har at gøre med en AAB-form. Med en melodi som vores, hvor der hverken er lange pauser eller nodeværdier, kan det være svært at afgøre, hvornår en frase begynder og hvornår den slutter. En frase kan man synge på én vejrtrækning. Derfor kan det være en god idé at synge sin melodi og lægge mærke til, hvornår man naturligt lægger sin vejrtrækning. Vi er nu kommet med et bud på en fraseinddeling. For at dobbelttjekke, at vi hverken har trukket vejret for lidt eller for meget, er det sådan, at fraser i en periode ofte deler sig i forsætninger efterfulgt af en eftersætning. Forsætningens opgave er at bygge op til noget, så at sige stille et spørgsmål, som ikke kan stå alene, og derfor har vi brug for en eftersætning, som giver svar på spørgsmålet, og som på en eller anden måde affraserer og afrunder perioden. I forhold til vores node kan vi se, at vi i forsætningens takt 2 og 3 bygger op til et klimaks i takt 4. Her benyttes nemlig periodens højeste tone C. Her er vi ikke kommet hjem, der er ikke faldet ro på melodien. Det gøres der så til gengæld i eftersætningen fra takt 5 til 8. Her er der en lang nedadgående bevægelse til C-oktaven under højdepunktet. Den måde, som forsætningen og eftersætningen deler sig på, stemmer meget godt overens med den måde, vi inddelte i fraser med vejrtrækning. Så derfor kan vi trygt lade dem stå. Når vi nu skal benævne fraserne, gør vi det med små bogstaver
og det er bogstaverne A, B, C og D og så fremdeles, alt efter hvor mange forskellige fraser vi har med at gøre. Derfor kan vi benævne takt 1-4 som lille a, takt 5-8 som lille b, takt 9-12 som lille c, og takt 13-16 som et lille b. Og lille b, det er fordi, at det er en identisk gentagelse af takterne 5-8, som vi benævnte lille b. Identificerer vi en frase som ny, får den altså det efterfølgende bogstav. Identificerer vi en frase som identisk eller en gentagelse, får den det samme bogstav. Fraser, som hverken er nye eller identiske gentagelser, kan vi karakterisere som enten variationer eller sekvenseringer. En sekvensering forskyder en tidligere frases tonale udgangspunkt, men derudover ligner den rytmisk og intervalmæssigt. En variation bruges til at beskrive en frase, som kun med små tonale og eller rytmiske ændringer stadig kan genkendes fra en tidligere frase. Fraser, som er sekvenseret eller varieret, benævner vi med samme bogstav som den frase, de udspringer fra. Herefter tilføjer vi et mærke, og så mangler vi kun at beskrive variationen eller sekvenseringen. I forhold til vores node identificerede vi altså frasen fra takt 13 til 16 som en gentagelse af frasen fra takt 5 til 8, og har derfor benævnt begge fraser med B. Havde der nu snedet sig små rytmiske variationer eller tonale variationer ind, var vi blevet nødt til at karakterisere det som en variation, og dermed benævnt den B-mærke. Hvis frasens tonale udgangspunkt var startet en terts over, og at den linje var blevet beholdt frasen igennem, var vi blevet nødt til at karakterisere det som en sekvensering, og dermed ligeledes benævne den B-mærke. Den melodiske iagttagelse går ud på at beskrive, hvordan melodien bevæger sig. En melodi kan bevæge sig nedadgående eller opadgående, springende eller trinvist, og derudover kan en melodi gøre brug af mange tonegentagelser. I forhold til vores A-frase i takt 1 ser vi tydeligt en nedadgående melodik, som gør brug af springende bevægelser. Springende betyder altså, at vi undlader at tage alle trin imellem tonerne. Vi springer så at sige nogle trin over. Modsat kan vi se i takt 7 og 8, der har vi en trinvis nedadgående bevægelse, som tager alle trappetrinene ned imellem de to toner. I takt 5 og 6 gørs der brug af tonegentagelser. Dette for at forberede den efterfølgende nedadgående bevægelse til grundtonen C i takt 8. Overordnet kan vores A-frase beskrives som en bueform, hvor vi starter med en nedadgående bevægelse og slutter med en opadgående bevægelse. B-frasen kan karakteriseres overordnet ved at have en nedadgående bevægelse, hvilket stemmer meget godt overens med fraseafslutningen og at vi skal falde til ro. Ofte er det i de springende bevægelser, at en melodis personlighed eller særlige karakter fremstår. Ved at fremhæve ofte brugte intervaller eller særligt store intervaller, siger man noget om en melodis karakter. For eksempel er det i kvint, sekst og oktavspringet, at vi især genkender, der er et yndigt land. Ba da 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 ba da ba da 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 da. Vores melodi kan ikke karakteriseres ved at gøre brug af særligt store intervaller. Det begrænser sig til en sekst i takt 12, noget kvintspring i mellem takterne 9 og 10, og så starter vi ud med et kvart spring i takt 1, og igen i mellem takt 3 og 4, og i mellem takterne 5 og 6. I stedet benytter melodien sig af et særligt karakteristisk tertsspring.
Det ses i takt 1, 2 og 3, i takt 5, 6 og 7, i takt 10 og 12 og 13, 14 og 15. En melodis sværhedsgrad stiger med brugen af store intervaller og springende bevægelser. Det er nemmere at synge små intervaller og trinvise bevægelser. Selvom vores melodi gør brug af springende bevægelser, er det oftest i tertsafstand. Derfor kan vi godt karakterisere vores melodi som en forholdsvis simpel melodi. Skulle der i en melodisk analyse forekomme et løst fortegn, altså en altereret tone, er dette ligeledes en vigtig melodisk iagttagelse.